Den fine træmmeseng fra Don Valdea har været populær i et par år nu. Den vandt i 2017 en Red Dot Award for tidsløs design, og det er man ikke i tvivl om, når man ser det stilrene nordiske look. Sengen kan installeres i to højder, og når barnet er blevet større, har man mulighed for at tage siden af og sætte en sengehest på. Når barnet er færdig med det, har man altså mulighed for at tage sengehesten af og så bruge sengen som sofa. Det gør, at man kan bruge sengen i mange år, og dermed er den bæredygtig. Man kan sætte alt muligt til, og den findes i flere farver. Se den i butikken i Tilst eller på pixisu.dk.